Hej, jeg hedder Mark Griegel. Jeg har fået en opgave, at jeg skal analysere en genstand, som er lavet med træ. Derfor har jeg valgt at gerne vil analysere Kamut Daas Hat. Det er den der. Det hedder den på grønlandsk. Kamut Daas Hat, det betyder, at det er en skyde, eller det er en retning af et slæde. Men på dansk hedder den skydeslæde, den der. Det er den del, jeg gerne vil analysere den. Kamut Daas Hat hedder den der skydesejling. Man sætter en skydesejl på til Kamut Daas Hat. Du kan se dem herovre. Den skydesejling hedder på grønlandsk Daruddaq. Det er en hvid stof, som man sætter den på, og man lægger riffen her. Den hvide stof, det er en camouflage, fordi den Kamut Daas Hat, Daruddaq, bruges til at jage sæler i isen. Selve jagten hedder uddok-fangst. Hvis man ser betydningen af uddok, det betyder, at en sæl, der tager op til isen og tager sol. Det er, når man jager sæler i isen, så bruger man Kamut Daas Hat og Daruddaq til at jage dem. Til selve, at jeg gerne vil analysere den der Kamut Daas Hat, er det noget selv, jeg har lavet. Jeg går selv på jagt, jagte sæler igennem isen. Da jeg skulle til at jage første gang, sæler i isen, så læser jeg frem til, at størrelsesforholdene, da jeg skulle til at lave den der, så får jeg nogle størrelsesforhold ud fra et grønlandske fanger og fortællinger. Der er en lille tegning, som der står, hvor stort det kan være, at det er størrelsesmæssigt. Ud fra den der bog har jeg så lavet den. Længden på 35 cm, bredden på 20 og så højden til slæden 10 cm. Så bygger man videre på der, hvor riflen skal være, så det passer til min rifle. Selve skæften er herover, og så løbet her, så den sidder sådan der. Så sætter man Daruddaq på, en skydesejl på. Foran. Så man princippet ligger jeg sådan der, hvis jeg skal til at skyde en sæl, så stikker jeg en riffel herover. Ja. Når jeg skal til at snakke om materialer af den der. Det er selvfølgelig nogle forskellige træ, hvor jeg har fundet dengang, da jeg skulle til at lave det. Selve formen, den er selvfølgelig lidt buet herover. Det er fordi, at det er en skydeslæde, hvor det bruges til, at man lægger ned, og man bruger riften sådan der, og så kan man bevæge sig hen imod salen. Så det er på grund af, den er buet, og så sæt sælskind på, skindretningen nedad, så den letter at bevæge sig igennem isen. Og så selve lyden også, skal man rigtig tænke på, at når man jager sæler, skal man være sådan rimelig stille, når man går frem mod sælen. Så det er derfor, at man sætter sælskind ned under, så den sådan lidt mere lydløs i forhold til den jagtbøtte, man er på vej hen til. For at sætte skydesejlen, der er Daruddaq på, så bruger man to stænger. I det her tilfælde har jeg sat to søm herover, hvor den kan lægge den ind her. Og så sætter man skydesejlen foran, så
Sådan der. Og så binde riflen fast i selve skydeslæden, og så skyde sejlen. Som sagt, det er en skydeslæde, som jeg selv har brugt den til at jage. I får en lille link nedenunder, som jeg selv har filmet, da jeg er på jagt med den der. Så I kan fornemme lidt, hvordan jeg bruger den, når jeg jagter sjæler. Og så angående sløjt. Hvis man skal lave noget med sløjt med den der, så er der selvfølgelig nogle materialer, som Hans Egelund Christiansen har lavet i 1973. Det hedder sløjttegninger. Indenunder det, så er der tegninger, hvordan selve skydeslæden kan se ud, og så størrelsesforholdene. Dem tager jeg lige billeder af, så kan I se på den, hvordan de er lavet. Den del, den skydeslæde, det er noget, jeg selv har lavet, og så prøver jeg at udvikle mig frem til, hvad jeg skal bruge den til. Jeg bor i nu, hvor isen ikke iser til. Vi sejler året rundt, og så vi sejler måske 100 km ind i fjorden for at jagte sæler i isen. Derfor har jeg lavet den sådan, at den kan skilles af. Selve skruerne, jeg har sat skruer på, dem kan jeg tage af. Den del, den kan jeg også tage af. Og så fylder den ikke så meget. Så fylder den ikke så meget i båden. Så hvis jeg nu har brug for den, hvis jeg ser nogle sæler i isen, så kan jeg tage den op fra båden, og så samle den op, og så lægge riflen til, og så prøve at jage sælerne. Derud fra min egen præmisser har jeg prøvet at lave, hvor den kan skilles af og samles op igen. Det jeg gerne vil analysere den, at det siger også noget om mig selv, på grund af at jeg elsker at gå på jagt, og at det er noget, der har selve jagtmetoden ved at bruge skydeslæden og skydesejlen, er noget, der har udviklet sig igennem rigtig mange år af grønlandske befolkninger, moderne hvorledes de er. Så det er det, jeg gerne vil have analyseret den, at det ja, lige til sidst kan jeg nævne det, at ja, mere om, ja, om der er noget værdi for mig, som jeg sagde lige før, at det er noget, der siger noget om mig selv, at jeg bruger den til at jage, som I kan se på filmen, som jeg selv har lavet. Yes, tak fordi I lyttede.